Det kan være svært at holde overblikket i en travl hverdag, og det kan derfor være uoverskueligt at holde styr på alle ens serviceaftaler. Jeres serviceteknikker kan hurtigt komme på afveje og miste dagens overblik, hvilket nemt kan medføre sure kunder. Med Diroto kan du sikre optimal planlægning og driftsstyring. Diroto hjælper med at gøre planlægningen automatisk, så I får en optimal planlægning og kan udnytte hver medarbejder bedst. Diroto sørger for, at der bliver sendt beskeder ud til jeres kunder, så de ved, hvornår de kan forvente besøg af en servicetekniker. Med vores app har hver servicetekniker et samlet overblik og kan altid finde vej og ankomme til tiden. Når service er fuldført, dokumenteres dette nemt med appen. Diroto hjælper med at skabe ro og overblik, hvilket vil have direkte indflydelse på din forretning. Brug Diroto og opnå et hav af fordele for din virksomhed.